Nej. 3 minutter. Der er langt kø, ja. Og Niklas? Mellem her. Men for at få tilladelse til at have sådan en rovfugl eller ugle her, så skal man kunne dokumentere den mindste anden generation fangenskabsopdrættet. Og det vil sige, at både den her lille fyr plus dens forældre skal være lagt som æg i fangenskab. Så skal jeg søge en tilladelse ved Naturstyrelsen. De sender deres dyrlæge ud. Han kommer og tjekker, der er sådan en lukket ring omkring benet på den. Den er sat omkring, inden den var 9 dage gammel. Nu er benet vokset, så kan den ikke komme af igen. Og når han har tjekket det rigtige nummer, så suger han bagefter en blodprøve ud af fuglen til en DNA-profil. Til sidst skyder han også en mikrochip ind i nakken af den. Det er noget, som vi som falconer er rigtig glade for. Så har man fjernet alt mistænkt. Den yngler, så er det sådan, at lige så snart den ligger det første æg, så begynder den at ruge på det. Hvorimod mange andre fugle, de fylder hele reden op først. Og når reden er fuld af æg, så begynder de at ruge på dem, så kommer alle ungerne samtidig. Men uglerne ruger med det samme på det første æg. Det vil sige, at det godt kan være nogle gange 3-4 dage imellem, at ungerne de kommer. Og det er ret smart. Så hvis det så er et år, hvor der ikke er så meget føde, jamen så er den første unge, så æder den simpelthen bare sine søskende efterhånden, som de kommer. Så regulerer det sig selv. Hvis det er et år, hvor der er masser af føde, så overlever de alle sammen. Så i hvert fald lige inden for ugler, der er det rarest at være førstefødt. Meget smuk ugle, man kan godt se, at hun er godt polstret også hernede på sine fanger. Sådan en smule vinter, som vi har her i Danmark, det er ikke noget betydning for sådan en kanadisk hornugle her. Vifte, der er mange vifter. Så tager de alle rettighederne til det. Allerede Harald Blåtand, da han var konge i 958, der var han en ivrig falconer. Han ejede også det meste af Norge. Der var en fyr, der hed Hakon Jarl. Han fik rettighederne over Norge, der skulle han betale 60 høge om året i skat til Harald Blåtand. Det her rovfugle var i høj kurs. Så i 1600-tallet, der har den danske konge et jagtområde lige her. Og det var selvfølgelig ikke bare her. Han havde en stor jagt, som strakte sig helt fra Viborg ned til Horsens Fjord. Når han var på jagt, så boede han inde på Silkeborg Slot. Der har man fundet breve, hvor han skriver, at nu kunne de her falconerer godt se at holde falken reddet, for han ville afsted. Og inden for det her store jagtområde, hvis man blev taget for trykskytteri, så måtte man hænges i det nærmeste træ. Og der var en bonde, som ønskede sig at få en hund, så skulle den lemmes. Det vil sige, at bonden han skulle hakke det ene forben af hunden ovenover knæet, så var man sikker på, at den ikke jagede kongens vildt. Så kongehuset de etablerer deres eget falconeri. Man kan godt finde på lige at finde en blandt publikum, og så flyver han over, så lander han over på hovedet der. Det er det ret vigtigt, at man ikke sådan bare lige klasker mig til. Han er en lille fyr, det er begrænset mange tæsk, han kan tage. Det var Bill, som vi for et par år siden købte en kone til. Hun kom selvfølgelig til Hillary. Lynhurtigt mistede han bare interessen for hende, så skifter hun navn til Monica. Vi har en, der tør sig liv lemmer på spil her. Så er lige med dig her, og det er altså helt på eget ansvar, når vi har med så farlige fugle her at gøre. Hvad giver I? Der er på venstre hånd. Jeg må ikke prøve. Nu er problemet. Så får han altså ikke til at flyve igen, før han har lavet en klat. Så er du heldig. Bill! Ja, nogle gange han kaffe på op 2 gange. Så er det helt utroligt, så tynd mave han har i dag. Når man nu kører rundt langs med en dansk landevej, man ser en mindre rovfugl, der står på svirrende vinger. Det man også kalder muse. Det var jeg ikke på. Så er det ofte en...
Men Kan du sætte dig dernede og holde hånden op? til sidst har vi så lige en af vores lidt større uler. Prøv at se, om man kan finde vej i vores ulelabyrint derovre. Hvis nogen har nogle spørgsmål, så kommer I bare og stiller dem. Hvis nogen kan få at tage en brochure med og smide et eller andet sted, så er det meget taknemmeligt. Vi har tusindvis af dem i vej. Tid til at få dem delt ud. Og Kom over og se. Tak skal du have. Ja, det er sådan her. I fremtiden skulle vi også gerne kunne komme ud og se vores bisonokser. Det kræver også den her lokale plan først. Og man skal også gerne i fremtiden kunne købe sig en god bisonbøf her. Men ellers så vil jeg i hvert fald ønske jer en god sommer. Det er tilbage af den. Jeg vil sige tak for jeres besøg og tak for jeres tålmodighed. Hvad med dig?